den bedste oplevelse, på, ja, mens jeg har læst, det har været at på udveksling. Jeg tror lige meget, hvor du tager hen, så, så får du et eller andet med derfra. Et af mine mål, da jeg begyndte på universitetet, det var at finde ud af, hvordan jeg kunne læse i Argentina. Jeg var i England og tog over og anede ingenting om, hvad jeg skulle over til, men alligevel så havde jeg bare den vildeste kriller i maven, øh, fordi jeg godt vidste, at det, det var stort, og jeg havde nok et eller andet sted på fornemmelsen allerede der, at det her, det ville komme til at betyde rigtig meget for mig. Jeg var i San Diego i Kalifornien et fem måneder, ja, og det var fantastisk. Jeg skulle lige øh, overtales af, øh, til at man er inde til at tage afsted og forlade alt det her hjemme, og, men da jeg faktisk kom afsted, det var så fedt. Jeg tog over og havde det vildeste halve år og har mødt mennesker fra hele verden og har selvfølgelig lært om en ny kultur, en fremmed kultur, men jeg har også bare lært så meget om mig selv og udviklet mig helt vildt meget. Man kan også tage ud og rejse jo, og så vende tilbage til studierne på den anden side. Så øh, hvis en studie giver mulighed for at tage afsted på en eller anden måde, så synes jeg bare, at man skal gøre det.